Det her er, hvor denne her lejlighed kommer man ind her. Helt ned for enden. Og hvis du ser i lofterne, er der spot. Så kommer man ind her. Der er et gæstebadeværelse her. Og her er der, set inden for badeværelset, det er et skoskab. Meget belejligt at have lige når man kommer ind. Og så er der, når man kommer ind i lejligheden her, man har et stort område, som kan bruges til lidt forskelligt. Igen, fan i loftet og det her. Og her er der så det der fantastiske rum. Med tilhørende badeværelse. Huh? You need to get the sunset. I need to get the sunset. Sådan. Og her. Der har du så Jesper, som er gået på tur med mig. Og hvis man går ud her, nu hvor jeg så valgt et godt tidspunkt, så er det solnedgang fra altanen her. Og på altanen kan man se, at der sidder lamper i loftet. Der mangler en fan. Derude foran den hvide i baggrunden, der ligger skolen. Og igen, en rund altan. It's okay. Og igen, op til loft. Og udsigten fra altanen er den anden vej her, ned til poolen. Og længere ud mod Kuala Lumpur. Og her har vi køkkenet. En spot og sådan noget i loftet, og så er der faktisk mulighed for at sætte et bord derovre, hvis man vil have det. Pæne hvidevarer. Så er der maid's room og så videre herude. Det er et maid room, og her er der plads til ekstra køleskab, eller hvad man nu vil have. Og herude skal der være en ekstra kogeplade, det vil jeg bede om. Og her skal der være vaskemaskine og tørretumler, og der er en vask. Der er en lille altan her, og der herude bagved kommer tjeneste. Maiden ind. Og her igen, det er indgangen til drengenes værelse. Kan jeg komme ind og kigge på værelset. Der er en stor skabsvæg og fan i loftet, og udsigten herfra er den vej. Med en lille smule vilje kan man faktisk se poolen på den ene side. Og den har så igen sit eget badeværelse. Det næste børneværelse, det er igen stor skabsvæg. Og udsigten herfra er ligesom før, man kan faktisk se poolen, hvis man vil. Og så kan man kigge den anden vej ud over. Ja. Værelset er cirka 12-14 kvadratmeter. Og her er indgang til drengenes værelse, og der er indgang til soveværelset. Der er jo en altan lige der, en lille en.
Og her er altså indgang til soveværelset. Igen spots i loftet, det er svært at se her. Lys i loftet. Og så har vi Jesper. Han er jo helt vildt fotogen her. Med Rich. Det her værelse er ikke så stort, som det ser ud. Og her er udsigten fra soveværelset. Og til slut er det her, altså den skabssektion, der er nærmest sådan et organhalløj, og så kan man sidde der, hvis man har lyst til at se sig selv i spejlet. Det har jeg ikke, så det vil jeg undlade. Og så er der et badeværelse.